det er Pia her. I dag har jeg modtaget barsbehandling i, hold fast, 11 dage i træk. Og jeg er i gang med sådan en 30 dage og se, hvordan jeg får. Jeg prøvede det 50 dage sidste år. Og der havde jeg faktisk ikke nogen problemer tilbage i mit liv. Jeg blev opmærksom på, at jeg er vældig god til at zappe ind i andre folks ting, i deres problemer, i deres krops fornemmelser, og fornemme alt, hvad der foregår i deres verden. Og jeg er også rigtig god til at tro, det er noget, jeg skal løse. Nu er det sådan, at allerede det er nået til dag 4, den her gang, der bliver jeg opmærksom på det samme, som jeg nåede på 30 dage sidste gang. Nu er der gået 11 dage, og det jeg har fået ud af det, det er, at jeg har fået enorm energi og trang til at lave nye ting, lave nye tiltag, have det sjovt med mennesker, og jeg er ellers ikke, jeg kan godt lide at have det sjovt med mennesker, men jeg plejer at vælge dem, jeg kender. Men nu har jeg faktisk haft lyst til at gå ud i verden og lave noget med nogen, jeg ikke kender, møde nye mennesker, også selvom at de har problemer og udfordringer. Jeg har faktisk i dag været til noget Open by Night i Skjern. Og jeg har siddet og været i behandling og blev kigget på og undret over. Og alligevel så har jeg kommet hjem som mig, uden at have ondt over det hele, uden at være i dårlig humør, uden at være udmattet. Og jeg har været dernede siden klokken 4, og jeg kommer hjem ved 11-tiden. Det er faktisk ikke noget, jeg er vant til. Det er efter 11 dage, hvor jeg har modtaget Access Bars. Hvad er ellers muligt? Jeg fortsætter. Jeg vil bare lige lave sådan en lille update. Hej hej.